Grindsted Flytteforretning Aalborg tilbyder perfekt flytteservice til gode priser. Vi har mange års erfaring og flytter gerne for alle. Vi planlægger din flytning fra start til slut i tæt samarbejde med dig, og vi kan også opbevare dit indbo i opvarmede og sikrede lokaler i kortere eller længere tid, hvis du har behov for det. Vi udfører store og små opgaver og har speciale i at flytte tunge genstande også. Få gratis levering og afhentning af flyttekasser, når du bruger os som samarbejdspartner. Kontakt os for et godt tilbud.